At arbejde sammen med Oscar, det giver en enkel og nem og lige til platform at bruge. Jeg tænker, at Oscars samarbejde har været med til at udvikle min forretning og joine den på nogle af de andre punkter og nogle af de andre ting, jeg arbejder med. Vi har et super godt samarbejde med backoffice, både med kundeservice, men også med de andre Oscar-medarbejdere, hvis vi har nogle udfordringer, vi har brug for at løse. Jeg startede i 2000 for alvor med Oscar, og har udviklet det nu til 4 afdelinger, og vi har 65 biler på gaden. Vores omsætning har jo haft en voldsom vækstkurve, og i dag har vores omsætning overhalet undervognsbehandlingsdelen. Så rent faktisk er Oscar nu min største del af forretningen, og undervognsbehandling er mindre del af forretningen. Med 4 afdelinger og 65 biler på gaden, så tænker jeg, at mit tidsforbrug er 2-3 timer dagligt. Jeg har en medarbejder i dag, der er dedikeret til at passe det. Han passer i weekenden og hjælper mig i nogle af hverdagene også. Jeg mener, at Oscar Biludlejning tilfører mig en væsentlig omsætning i det, jeg får kunderne ind i min produktion, ind til digital undervognsbehandling. Og lige pludselig siger folk, jamen Gud, gør du også det, så skal min bil da også have.